Hej sammen, velkommen til en ny video på min kanal. Det her er mig, VP. Og jeg har lige filmet en video. Subspecial. Og en anden video lige bagefter. Men den anden video, ikke min subspecial. Men den anden video, hvor jeg så spillede her med 2016. Den harddisken var crashet. Og det er ikke så godt. I må undskylde, hvis I kan høre nogen i baggrunden og synge. Det skal jeg tænke. Men jo, jeg kan lige fortælle lidt, hvad der skete i sidste episode. Vi rendte rundt og hyggede. Og så skaffede vi lidt af det her. Det vil sige, 13 gearblocks og 2 diamant. Jeg var over i PvP mine. Hvad er det her for noget gear, det her? Det er ikke det bedste. Jeg ved ikke, hvor meget vi skal høre en lille skid og synge i baggrunden. Men vi skal da slå PvP lidt. Så ja, det skal nok blive sjovt nok. Hvad med ham der? Jeg kan godt fortjene lidt af røvhul. Kom her. Det lægger mig ud. Prøv at se, det lægger. Det lægger helt vildt. Det må jeg altså virkelig undskylde. Nu gør jeg lige sådan her. Det var så forkert. Jeg må lige undskylde det. Men det er så lækker det ikke så meget. Det jeg fik. Ej, hvor er det irriterende. Det er mere irriterende. Herfra. Lad os blande os lidt i det. Hvor der ikke er en gang herovre. Vi dasker lidt til ham. Godt. Bare sådan en. Ja! Og ned efter en. Og jeg er der ikke nogen. Er det ikke kit? Nej. One man. Er du bare en fucking mand? Vi kan prøve at rende i nogle cellegange. Eller en måske skorstræk M6. Vi splitter. Okay, when it comes out the store, always spawn. Okay, who's gonna who answer the new shop? Hvad fuck er der en der bedømt mig for hæk eller hvad? Jeg skal prøve. Ja, det gik som forventet. Det siger rigtig dårligt. Hvorfor den også var velkommen. Hvorfor irriterer? Nå, han havde et eller andet MDK, der står også på. Han hygger sig op på. Hello, my friend. Ej, jeg skal have det der zoom, der så man kan zoome. Det var meget lidt. Hvad er det her? Ej, så kan man ikke komme længere op.
skal ikke lige se, om vi kan sige hej til ham. Hvis vi viser mig, at lave ham. Kom til at tage et screenshot. Er det ham, der hjælper? Det kan de godt søge på. Yep, jeg skrider. Lørdagen. Nå, det bliver vist lidt hygge, skråstrej PvP. Jeg skal bare give jer det her shit ud. Skal vi ikke? Det er spændende vanvittigt her. Ej, jeg vil altså ikke spille sugarcane igen. Nå, var en træhue. Den er lige snit der. Det er tools, den er bare lige gennem på grund af alt det der. Så det er 14 meloner. Og nu finder vi. Noget. Nu går vi bare på alt. Det er sådan en hul. Hallo? Er her nogen? Hvis det virkelig kunne tage det her. Står en FK. Hallo? Der er en. Lige siger jeg ham. Han er lidt for OP. Lag! Jeg kan ikke PvP i det lag. Det er så træls. Kan vi ramme den herfra? Så der er ikke så langt tilbage i videoen. I hvert fald før jeg slutter af. Så din hat. Fuck, det lækker. Så vil de drille ham der med buen. De får skræk ham. Kom nu, jeg vil slås. Hvorfor dykker? Lad nu være med at dykke, jeg kan ikke følge med. Det er nok dab på dab. Jeg tager kaninen. Shoot me. Guys, det var det for den her video. I må have det rigtig, rigtig godt. Jeg har en Instagram og en Snapchat, I kan følge. Og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Jeg hedder Patrick Niebel på min Instagram og Snapchat på begge to.
Men så håber jeg bare, vi ses i næste video. Adios.